Hej. Velkommen til. I dag der skal vi spille... vi skal spille Roblox i dag. Vi skal spille... Hvad hedder det her? Retail Tycoon. Vi siger, vi har styr på det. Vi har vores egen butik, tror jeg. Det virker som vores egen butik. Barbefars butik hedder det. Vi skal... ja, måske er det lidt højt. Jeg ved det ikke helt. Det er også lidt meget. Musikken er måske lidt højere end. Fuck det. Eller det må man ikke sige. Det er lige meget. Fordi i dag, der er det vores butik, så det er vores sted, det her. Meget nice. Har jeg noget? Hvad koster sådan en skal selv ting her? Den er ret dyr. Føler jeg. Nå, det vi skal gøre, det er, at vi skal have et sted, hvor vi kan sælge nogle ting. Vi starter med at bygge sådan en skal selv en. Sådan der. Up til. Så skal vi have lidt, som vi kan sælge ting på, måske. Det er nok ikke en dårlig idé. Nogle hylder. Og så skal vi have nogle ting, vi kan putte på de hylder, tænker jeg. Hvad vil vi gerne putte på dem? Vi siger noget legetøj. Er det måske også lidt dyrt? Hvis vi starter med at smække nogle snacks på. 20 snacks. 140. Vi tager 50 snacks. Og så tager vi 20 af dem der. Bum. Har vi vores egen bil? Fartøjer. Det har vi. Vi har en Cybertruck. Okay. Vildt. Er det ikke sådan sindssygt en? Jo, kan vi gå ud over her? Nej. Åh, for helvede. Vi prøver det igen, ikke? Og man kan godt... Hvis på shift, der drifter man. På den der, der laver man... Barrel er åbenbart. Jeg tror, jeg er død. Sådan der. Ja, tak. Da. Ja, tak. Yes, sirs. Ja, det går strålende. Hvem for en er så min? Det må være mig, det her. Gul. Fordi jeg er gul. Ja, tak. Lukker den. Sådan der. Bingo. Og så trækker du så selvfølgelig at lade være med at ryge ud over kanten nu. Hvis du gør det, så mister du alle dine ting, tror jeg. Det vil være nederen. Og vi slider og drifter hele vejen ind i vores shop her. Så ser vi lige læse af. Aflæs lastvogn. Så parkerer vi Cybertrucken der. Og så tror jeg faktisk, vi kan gå ind og fylde dem op, måske. Butiksinventar. Nej. Genfyld hylder. Så tager vi bare lige et sæt af snacks. Der skal være nogle chips. Det her det er Apples tankstation, kalder vi det. Så skal der være lidt dåsemad der og sådan lidt. Og så tror jeg faktisk, vi er rigtig ready til at åbne. Måske. Den er ikke så pæn, vel? Vi åbner butikken engang. Hallo, kom og køb. Kan vi lige tømme vores skraldespand? Tror ikke, der er nogen, der vil købe nogle ting i vores butik? Vi har nogle princes her. Nej, princely. Ja, det er cigaretter. Nu kommer der sgu en og køber. Han lige en 20. Det var han også. Jeg vil gerne snakke med manageren. Ja, din manager. Rar. Kan vi købe noget mere? Noget butiksinventar? Noget grøntsag? Ej, det var så ulækkert. Drikkevarer. Der var den. Hvor meget har vi? Kan vi ikke købe to af dem der? Det gør vi. Der kommer simpelthen en og køber noget der. Vi håber, hun kan klare det selv, for jeg skal ned og købe drikkevarer. Ned og hente drikkevarer. Det er jo en tankstation. Man kan bare ikke handle benzin der. Men det er jo lige meget. Det er en kiosk. Barbes kiosk. Den kalder vi den. Barbe kiosk. Og det er også ulækkert. Det kan jeg godt se. Lastvogn. Det lyder underligt. Lastvogn. Last your lastvogn. Load your load wagon. Load your... Unload your load. Ah, okay. Nå. Heroppe med den. Forhåbentlig kan vi lige få sat... der var mit skilt. Sorry. Aflæs lastvogn. Yes. Så det her, det er min... Det er kun for medarbejdere. Okay. Kun for medarbejdere. Det er også kun for medarbejdere. Så hvis jeg nu gerne vil fylde mine hylder op med... Har jeg flere snacks? Det har jeg. Bum. Hvad var det mere, jeg gerne ville have? Hvad er det lige, jeg har købt?
Jeg har købt et eller andet sejt, havde jeg. Det var ikke den vej. Var det den anden vej? Hvad er det, jeg lige har købt? Boxfood. Fuck, det var. Hvad er det? Nå, drikkevarer. Yes, yes. Der var den. Bingo. Super duper. Så går der lige to rundt i min butik, og lige tænker, hvad skal jeg dog købe ind i den her smukke butik? Der er en, der har spildt cola udenfor. Ej. Svineri. Nå, men skal man så bare sidde og vente på penge? Hvad koster det her? Hvor mange Robux har jeg? Og, for helvede. Satans. Han kunne simpelthen kun købe én ting. Og han valgte ikke at bruge penge på det. Jeg havde ikke råd til det, jeg ville købe. Og det er jeg ked af. Du må gerne bare købe den der ting, så, hvis jeg tjener penge på det. Hvad får jeg? 15? Okay, vi ses. Hej, hej. God weekend og sådan noget der. Nå, så har vi altså lidt flere penge at lege med. Det kunne være lidt sjovt lige at have sådan en her grøntsagskøler måske. Hvad koster sådan en her? 250. Så kan vi også få bananer. Hvad kan der være i den her genfyld hylder? Jeg ved ikke, hvad der kan være i sådan en. Det står der, afkølet hylde. Vi kan have grøntsager og æg. Vi skal have æg. Til 195. Vi skal have lidt æg. Hvor køber vi æg henne? Det gør vi der, butiksinventar. Pålæg, tøj, frugt, kold mad. Er det kold mad? Æg. Vi kører lidt æg. Vi kører 5 æg. For 75. Og så har vi en lille smule til frugt. Der kører vi 10 styks frugt. Yes. Og så må I gerne købe, give mig nogle penge, mens jeg kører ned og henter det her. Jeg skal lige se, er der noget deroppe, man kan sådan... Er der nogle seje steder, man kan tage hen i det her sted? Der er et fyrtårn. Det er lidt, minder lidt om det gamle kort, synes jeg. Det gamle... Der har også været en et af det her, som jeg spiller der. Ja, det er rigtig meget. Og jeg føler lidt, det er det samme. Men det er meget bedre, det her. Og vi har tjent nogle penge. Der er nogen, der har købt noget. Last one. Load, unload your load. Yes. Sådan der. Så laver vi lige nogle drifts her. Drifter igen. Oh, sorry. Jeg tror, vi skal til mekanikeren med den her bil bagefter, faktisk. Oh, måske. Yes. Og det er godt nok lidt irriterende at høre på det der musik, faktisk. Kan jeg skifte musik? Hallo? Bing, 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 ba-ding, bing, bing, bing. Valentine's Day. Hold da op, jeg vil have en kurv. Kan jeg købe indkøbskurv? What? Fuck, hvor sejt. Det skal jeg have. Kan jeg købe indkøbskurv? Ja, jeg kan fandme. $500 for en indkøbskurv. Hold da kæft. Så kan de så også gå shoppe mok hen. En cola til $18. Du er godt nok tørstig her. To colaer. Tre colaer. Nu stopper det. Ja tak. Dåsmad. Så kører han to gange dåsmad her. Bum. Hold da kæft. Så har du givet mig min månedsløn. Tak for det. God weekend. Og den er næsten fuld, den der skraldespand. Jeg synes allerede, det er en flot butik, vi har fået stablet på benene. Men den er ikke... Altså... Måske havde vi faktisk lidt flere chips, vi lige kunne lege med. Eller hvad? Har vi noget liggende på lager? Ingenting overhovedet. Nej, så er det også lige meget. Oh, hold da kæft. Jeg har fundet nogen, der laver end mig. Fedt, mand. De stjæler dem, mand. Jeg er helt sikker på, at de stjæler. Hold kæft, mand. Tre pærer skal I bruge. Skal I bruge æg? Nej. Åh, ja, de har $130. Hvorfor skal I, kan I ikke lige bruge nogle penge på mig? Please. Så er der simpelthen forskellige former for dåsemad, man, de gerne vil have. Så sætter vi da bare dem op i stedet for, så kan det være, at I køber dem. Jeg havde ikke råd til det, jeg ville købe. Jeg kunne ikke finde noget, jeg gerne ville have. Nej, men bare I kan give mig $500. 22. Wow. Så får vi lige lidt $22 stykke. Tak, skal du have.
Tusind tak. Det sætter jeg pris på. Ba ba da. Da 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 da. 20. Hvad er det? 15 for en pose chips? $15, det er næsten 100 kroner for en pose chips. Jeg skal lige køre rundt og udforske. Jeg kan huske, om er der nogen, der har en stop i ting, jeg har? Det må de ikke. Det passer ikke. Det håber jeg ikke. Det var de tæsk. Smadrer jeg dem. Oh, wow. Hej, hej. Ham der, han har en stor butik, har han ikke? Så hvad? En grim butik. Hvorfor har han stakkels manager, der sidder udenfor? Kan jeg sidde her? Hej, hej. Må jeg købe din butik? Nej. Okay. Tøm skraldespanden. Okay, nu tømmer vi lige en skraldespand, fordi vi, det er karma. Så får vi en rigtig, rigtig, rigtig god butik. Der, han har simpelthen to kassedamer. Vi gør rent for ham. Vi hjælper ham. Fordi han har så grim en butik i forvejen. En virkelig grim butik. Puh, ja, den er grim. Ja, jeg kan faktisk godt lide den. Jeg går lige på hans donuts. Fordi så, det er fordi, han ikke hjælper mig. Så hopper vi på hans donuts og sådan noget. Og så, oh, var det en tyv? Nej, han får lov til at stjæle. Det er ikke min, det er ikke min skyld, at han ikke har nogen sikkerhedsvagter på. Det er jeg heller ikke, men det er ikke min skyld. Og jeg tror, vi har $500. Ja. Det vil jo så sige, at så kan vi faktisk passe på, Batman. Det vil jo sige, at så kan vi købe indkøbskur, hvis vi har lyst nu. Og det vil vi jo faktisk gerne, tror jeg. Hvad det? Er det en slikautomat? Kunder kan købe ting, uden at skulle besøge et kasseapparat. Det er jo meget sejt. 2.000 for en indkøbskur. Vi sætter... Undskyld. Vi sætter lige nogle indkøbskur der. Så kan de tage lidt mere. Hvad står der der? Det ved jeg ikke. 3 ud af 3 ting. Vi tjener boksen på de her mennesker. Boksen. Vi skal købe nogle æg til gengæld. Butiksinventar. Hvad vil vi gerne have? Vi vil gerne have lidt koldt mad. Var der ikke det? Hvor var de der koldt mad? Der var den. Vi køber 10 æg. Skal vi have fat i noget andet? Måske 5 frugter? Man kunne godt lige komme til at købe 5 frugter. Nej, vi mangler ikke frugter. Måske noget dåsemad. Vi kører lidt dåsemad. Og de er også ret dyre. 5 dåsemad. Det har vi ikke engang råd til. 4 dåsemad, det kører vi. Det kan man altid bruge. Ja, ja, han har indkøbskurven med sig. Prøv at se. Hov. Det er altid kvinder. Nå, okay, der er også en mand, der har indkøbskurven med. Hold da. 1, 2, 3, 4, 5. Nu skal kun have 4. Du er godt nok sulten. Hvad skal han have? Jeg vil da gerne lige fylde dem op igen, hvis det er. Så er der bare bønner på i stedet for. Så kan det være, han køber dem. Ja, ja, prøv at se. Så går han lige over og kigger. Jeg kunne ikke finde det, jeg gerne ville have. Ej, det er jo også noget underligt noget, du køber. Ja. Jeg havde ikke råd til det, jeg ville købe. Så synes jeg, du skal lade være med at tage den ned i vognen, din dumme unge. $22. Jeg kunne ikke finde noget, jeg gerne ville have. Du har lige købt 3 ting. Uventede varer på pakkehylden. Det skulle vel nødig være din mor. Ah, okay. Måske også lidt grovt sagt. Nå, vi kører ned igen. Jagter lidt flere penge måske. Det kunne være ret sejt, hvis man kunne bygge ud og sådan noget. Men først så tror jeg lige, vi skal gøre sådan her. Lige et par glasvogne en gang. Så burde de ligge i. Det gør de også. Sådan der. Bum. Og så kører vi lige her op en tur. Spider ting af. Sådan der. Yes, sirs. Bingo, bango, bongo. Og hvad gør vi så? Så siger vi genfyldehylde. Det er der, den er. Dåsemad. Nu kigger vi lige først, hvad de gerne vil have. Vil du gerne have noget dåsemad? Du vil gerne have sådan nogle der. Det kunne han ikke finde. Så siger vi lige de der. Der vil du gerne have dem der. Så det får du selvfølgelig. Koldt mad. Æg. Den fylder vi op. Var der nogle frugter? Der skulle fyldes op. Vi har ikke købt nogen frugter, selvfølgelig.
Det kan jeg godt se. Det er måske ikke så smart. Vi køber nogle tomater, tror jeg, den her gang. Man kunne også købe en ekstra frugthylde, måske. Hvad koster sådan en? Den koster 250. Det kunne man jo faktisk godt. Hvis man lige roterer den en gang. Sæt 2. Jeg mangler $11 til at gøre det. Det tror jeg, jeg har lige om lidt. Hvis hende der, hun bare lige vil tage sig sammen til at købe noget. Fedt. Ja tak. Fordi så kunne man jo lige gøre sådan her, faktisk. Og tryk ryk. Og så har vi en hel masse plads til frugter her. Samtidig han bare lige køber for en hel masse penge, så vi har lidt penge til at fylde nogle frugter i. Så ville det være rigtig fedt. Det gør han ikke. Det kan jeg godt se på det hele. Han køber for 90, så vi kan ikke engang sætte 9 frugter ind. Ah, det var altså ikke lige det, jeg gerne ville have. Men jeg synes faktisk, den er ved at blive okay pæn. Måske vi ville kunne spare en hel masse penge, hvis vi fik en... Bare nu kommer nogle hele familie, please. Be om. Jeg fik at vide, at jeg sagde, kom op, please, sidste video. Så det ville jeg være med. Så nu siger vi noget andet i stedet for. Ham der. Han vil gerne have nogle æg og noget soda. Ham der. Han skal ikke have noget. Han har $500 med sig. Ham der, han har $17. Han kigger bare. Hvad vil du gerne have? Sådan en soda der. Ej, de er også... Hold da op. Du skulle have mange soda. De er også gode. Hvad med dig? Skal du have noget? Hallo? Hej? Vil du ikke køre noget? Please? Åh, oh, der sagde jeg det igen. Sorry. Nå. Ja. Jeg tror bare, at vi venter lige til de har bestilt. Hvad sagde du? Jeg kunne ikke finde noget, jeg gerne ville have. Så lad være med at komme. Gå væk med dig så. Du skal alligevel sidde og vente på, at ham der, han kommer ud. Jeg kan ikke finde noget, jeg gerne vil have. Men hvorfor køber du så 5 varer alligevel? Så lad være med at købe. Nej, lad være med at købe. Du får ikke lov. Gå væk. Ud af min butik. Gå ud. Du kører 3 liter cola. Din fede svin, mand. Hvad med at købe pas til Fitness World i stedet for? 3 liter cola. Ja, kan du hygge dig? Tak fordi du var her. Hej hej. Nørd. Kæmpe nørd. Butiksinventar. Giv mig nogle frugt og grøntsager. Vi køber 10 frugter. Og 10 grøntsager. Så har vi ikke så mange penge tilbage til gengæld. Men så skynder vi os lige dernede. Og ja, der er god musik i radioen. Musik i mine ører. Sød musik i mine ører. Det er lækkert det her. Okay. Sådan der. Oh, sorry. Hæ? Hallo? Last ord. Nu skal vi lige sørge for, at vi ikke ryger ud over mappet. Det vil være lidt nedere, når de har købt for alle sine penge, og så bare blive kastet ud over kortet. Lige køre ud over klipperne eller et eller andet nedere. Vi kører måske også lidt voldsomt, men det er jo sådan, jeg kører virkelig. Så det må man jo gerne. Så går vi lige herind, og så siger vi genfyldt hylder. Og så siger vi grøntsager. Vi vil gerne have nogle gulerødder. Man kan simpelthen ikke... De skal være i sådan en der. Jeg troede, man kunne have grøntsager i sådan en. Det er også akavet. Jeg troede, man kunne have grøntsager. Nå. Ja. Nå, så har vi grøntsager på lager, uden vi kan bruge dem. Jeg havde ikke råd til det, jeg gerne ville købe. Hvad er det for noget lort at sige? Det var $37. Hun vil gerne have mælk. Det er faren, der er ude efter mælk. Han kommer aldrig tilbage igen. Jeg synes måske, at musikken er en lille bitte smule øje. Og det bliver bare ikke ændret. Bum, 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 bum. Nå, det er lydstyrke, jeg gik ud. Sådan der. Okay, så vi har lavet en lille smule ændringer i vores butik. Lige nu er vi i gang med, at vi har solgt vores kasseapparat. Og så har vi lavet et nyt. Det er derfor, jeg lige skynder mig lidt, fordi der er ikke nogen, der står i kassen lige nu. Fordi jeg har ikke hyret dårligt endnu.
Dorte, hun er ikke lige mødt ind endnu. Så derfor så må jeg tage chance. Indtil Dorte hun kommer. Dorte koster $200 bare for at møde op. Altså det er helt absurd, så mange penge hun skal have. Men nu håber vi får råd til at hyre Dorte. Det tror jeg vi får lige næste gang. Og ham der Elvis Presley superstar her, han kommer og kører 3 liter cola. Eller hvad kører du? Hvad kører du? Show me. 5 varer. Okay, majs til 22. Æg og så cola. Ja. Så kom den. 18. Nå, skal vi lige hyre Dorte en gang her. Ja. Hvorfor kan jeg kun få mænd? Holly Brown. Hvem ligner han Dorte? Det er Dorte. Melissa Andersen. Så kommer hun trisne der, som om hun ejer det hele. Kom, du bare ind og arbejde, frøken. Melissa. Du starter bare arbejdsdagen. Lige for hårdt. Det skulle altså være tomater, det der. Grøntsager. Så sælger vi lige nogle flere majs. Vi har været nede og købe noget. Vi har lige lavet lidt om i butikken. Der er kommet en køler og sådan lidt. Fordi at vi skal simpelthen have mælk den. Selvfølgelig skal vi have mælk den. Altså far, han skal ud og gå en tur. Han skal løbe tør. Han skal være ude efter mælk. Og ikke komme tilbage igen. Så vi købte lidt dåsemad. Lidt snacks. Vi tager dem der, fordi så er der fyldt op på snacks. Sodavand. Tror jeg også, jeg havde købt nogle sodavand. Noget drikkevarer. Måske har jeg ikke. Jeg har købt én drikkevarer. Én sodavand. Bum. Så tømmer vi lige skraldespanden en gang her. Fordi det kan Dorte åbenbart ikke administrere, mens hun er på arbejde. Det er fordi, at jeg får penge. Fordi at så er der kommet en... jeg får penge i kommunen. For at have Dorte gående. Ja. Så. Men jeg betaler også $200, for at hun er her. Hvis hun siger godt nok, hun hedder Melissa, men altså, jeg vil mene, hun hedder Dorte. Det er, hvad jeg kan huske. Så kommer alle de små børn her. Brenda Smith. Og hvad hedder ham der? Brenda Cook. Hvordan kan de have hver forskellig, eller samme fornavn, men forskellige efternavn? Er de bøser, dem her, eller hvad? Bob Carter? Patrick Gay? Nå, Gray. Jeg tror, der stod Gray. ja. Hvad kan vi... Jeg tror måske... Det næste, vi skal gøre, det er, at vi skal nok have en ekstra parkeringsplads. Og så vil vi gerne have et større skilt herude, fordi så kommer der flere mennesker, hvis vi opgraderer vores skilt. Vores skilt skal jo gerne se sådan her ud på et tidspunkt. Sådan en kæmpe motherfucker-skilt, ikke? Eller sådan noget her. Det kunne også være ret sejt. Sådan noget der. Hallo? Her ligger Barbefars Bæks. Måske skal vi have noget inventarplads herinde på et tidspunkt. Det bliver ikke lige nu. Eller et, hvad er det? Det er simpelthen en metrostation. Man kan simpelthen få en metrostation til sin hold, der er kæft, til 5 millioner. Så er man også ved at have en sygt stor butik, vil jeg mene. Hvad er det? Og så kan man få en bil holdende. Det kan godt være, man skal have sådan en her til... en gulvfremvisning her. Ikke sådan en stor en. Okay, jeg tror måske, vi skal prøve at tage sådan en her i stedet for. Nej. Eller sådan en her. Bare så kan vi lige sælge nogle iPads og sådan noget. Det kunne være ret sejt. Så er det sådan en Apple Store, man kommer ind i. Men vi har ikke rigtig råd til hverken iPads eller bord. Ja, det må blive næste gang. Tusind tak, fordi I så med. Det sætter pris på. Hvis det er et afsnit, der skal komme flere af, så skriv det eller et eller andet. Det vil jeg sætte pris på. Det siger jeg også meget, faktisk. Men tak, fordi I så med. Det er jeg glad for. Hvis I er nye, så er jeg gratis at abonnere. Tak.